dejlig dag i dag. Solen skinner. Det er simpelthen så lækkert det her. Så, kom så. Og gæster. Jeg vil lige kunne se tømmeren også. Det er altså bare lige til at blive godt humør af. Det er noget andet oppe det her. Ude og opdage verden. Jan Oster, og jeg har det her, det er mit gamle murværksted i den fynske landsby. Der har jeg arbejdet i 13 år, så det her, det har næsten været hjem for mig. I dag, der skal vi prøve at se, hvordan vi filser et tavl, og der vil jeg blande noget mørtel til det. Så, skal vi se. Og der har vi så noget sand her. Det er noget 0,2. Og det vil sige, at det går helt fra 0 og så til 2 mm. I kan se, det her, det er noget 0,4. Det bruger man sådan til større huller og til at mure med. Så det her, det er i stedet for strandsand. Det er kvartsand. Fordi kvartsand, det har mange kanter. Det vil sige, at kalk, det bliver blandet sammen med kalk. Og det er bindemidlet, så det vil sige, at kalken den har større overflade at binde på en strandsand, som er slebet rundt. Så det er det stærkeste. Men og det er 1-3 af blandingen er 1 kalk og 3 grus. 5, 6, 7, 8 og 9. Og så skal vi jo lige have noget kalk i sand, og så kan vi selv lave sådan en filsemørtel, som består af kalk og sand. Det var sådan cirka 3 del kalk, og så er der 9 del sand. Det giver 1-3. Så skal det lige røre sammen. Se, så skal jeg lige have noget vand her. Ja. Så er vi klar til at filse tavl. Materialerne, de er her. Så det er det, vi gør nu. Det var tavlet her, vi byggede i en tidligere film. Og det skal nu filses. Så det vil jeg lige vise jer, hvordan det skal gøres. Sådan. Se. Der har vi filsemørtlen her. Det er kalk. En del kalk, og så tre del kvartsand. Det er sådan til de tynde lag. Og så skal man bruge nogle filsbrætter også. Der har jeg endda... Det er ikke hjemmesløjt det her, men det er tæt på. Dem har jeg selv lavet. Men man kan også bruge nogle lidt mere moderne. Det er sådan nogle her. De er meget effektive. Og der kan man lige dømme en gang, og så lige køre med der. Så hvis man skal nå mange kvadratmeter, så bruger man selvfølgelig sådan nogle der. Og til at trække det på med, der har jeg så sådan et lille stålbræt her. Det kaldes en amerikaner. Så jeg ved ikke, om de har opfundet det, men altså det hedder den i hvert fald. Det er nemt, når det lige skal trækkes på. Men vi går i gang. Så skal det lige vandes først. Så det er ikke tørre for hurtigt. Det er jo et lille lag, tyndt lag. Så. Se. Den er jo bare så fin, den her. Og igen, det skal ikke simpelthen drive af vand og sådan noget der, for de kan jo suge meget vand. Sådan. Så skal det ikke have mere. Så skal det bare på tyndt lag. Sådan. Og så holder man det lige lidt skråt, så det ikke går ind i fugerne. Lige sådan lidt på skrå. Sådan.
Det er så nemt at trække på det her. Jeg vil lige sætte resten på maskinen. Sådan. Se. For holdbarhedens skyld, så gør jeg lige det, at jeg holder det på skrue her, og så kører jeg ind sådan lige, at man kan lige fornemme stenene. Så det overskydende, det kommer af. Se, der fik jeg lige lavet sådan en lille hak der. Sådan. Så er der tiden at filse det. Og man behøver ikke at trykke så hårdt. Sådan. Så skal det lige sætte og trække lidt. Og tørre lidt. Sådan. Så er den næsten færdig. Sådan. Så har vi det fine bræt. Den får det meget finere struktur. Jeg vil sige, det må godt lige sætte sig lidt mere. Jeg må godt lige tørre lidt mere. Så jeg vil lave lidt finisarbejde på tømmeret. Og lige vaske det overskydende mørtel af. Skal det lige sætte en 5 minutter. Og tørre lidt. Før det lige kan få den sidste behandling. Så har det siddet i 5 minutter, filsningen der, og så har det sat sig. Så kan jeg lige lave det sidste nu. Og det er, at jeg lige skærer maskinen her, så der bliver en fin kant, at det ikke kommer ud på tømmeret. Se, skærer det lige lidt tilbage der. Det gør jo igen, at det bliver mere holdbart. Se, der var lige en klat der også. Og herop, der skal vi også lige have det så. Sådan. Så. Skal vi lige have det forneden også. Sådan. Så er det skåret tilbage. Så skal den her lige dyppes i lidt vand. Og slås godt af. Så kan man lave lidt finish på det. Sådan en let hånd. Så, det var det sidste med tavlet her. Så nu kan det ikke blive pænere. Kan I have det godt?